Det her er holdemagneten til henholdsvis væg, som den her er, og til gulv. Den ser sådan her ud. De har begge to en udløserknap her, som man kan se. Og hvis jeg lige trykker på den her, kan man se den give slip. Når jeg trykker ned, så kan man lige give den et skub, og så går den ned og påvirker den her sådan skub ud fjeder der i midten. Man kan også vælge at få et glasbeslag, glasdørsbeslag. Det ser så sådan her ud, hvor man via nogle pinolskruer her går ind og presser pladen ind imod døren, sådan så at man får et hold på den. Og det er jo så på samme måde, den vender på fat, den kan udløses. Så det er altså en tilbehørsdel til de her to holdelås, hvis det skulle blive nødvendigt. Selve forbruget på dyret, det ligger på omkring 200-240 milliampere, som man kan se her på 12 volt. Hvis jeg lige afbryder spændingen og så kører den op på 24 volt, sådan der, så skal man lige ind her og kigge på den jumper-opsætning, der er på den. Lige nu så sidder de her jumper på begge to. Så skal jeg faktisk lige pille dem af en gang. Hvis ellers er noget, jeg kan klare her uden tænger. Og så skal jeg så tage de to midterste ben og bruge den ene af jumperne på at slutte dem. Når det så er gjort, så kan vi lige prøve en gang at tilslutte noget spænding til den igen. Sådan der, og man kan selvfølgelig se, at forbruget så er halveret i forhold til de 12 volt. Men det er det der med volt gange ampere. Sådan der. Så omkring 100 mA, når det er 24 volt, og omkring 200 mA, når det er 12 volt.